ville måske opdage, at der nu var kommet lys på scenen. Fordi at selvom man snakker, så kan man jo godt se. Og lyset, det er kommet på scenen, ikke fordi I skal se mig, men fordi vi skal til uddelingen af læsernes bogpris, som bliver uddelt for 21. gang. Og til at fortælle om det er en af samarbejdspartnerne med Danmarks Biblioteksforening, nemlig den store litteraturfestival i Aalborg, Ordkraftes formand Kirsten Bol, som holder motivationstalen. Det var det ord, jeg skulle sige. Kirsten, vi er spændte. Hvem bliver det? Ja, jeg har jo glædet mig rigtig meget til at stå her og være... Nej, det ved du ikke noget om. Ikke nu. Jeg har været spændt på at stå her, og det er en fornøjelse. Og det er også en stor fornøjelse, at Ordkraft sammen med Danmarks Biblioteksforening og Litteratursiden har nomineret 10 romaner. Nej, det passer ikke. 10 bøger til læserens bogpris. Og der er virkelig 10 stærke kandidater til prisen her i år. Og siden jeg 18. marts til den 7. april, der har læserne kunne stemme, hvem skal have den her pris. Og her spiller de danske biblioteker jo en rigtig stor rolle, både i forhold til at formidle bøgerne, men også til at få guidet læserne hen, så de kan stemme lige præcis på deres favorit. Og ja, rigtig mange har heldigvis stemt. Det er fantastisk. Og feltet i år, det rummer mange forskellige bøger, mange forskellige genrer. Der er en billedbog, der er romaner, der er digte, faglitteratur. Ja, det er faktisk en rigtig smuk buket af, hvad den danske litterære scene byder på. Og i år har det faktisk været ekstra spændende, det er jeg nødt til at sige. Der har det virkelig været. Stemmerne har bølget frem og tilbage, og ja, hvem vinder, hvad sker der lige her? Men til sidst, så var der jo en kandidat, der rev sig løs og høstede flest stemmer. Bogen er ikke en roman. Det er, kan vi kalde det, en beretning. Kan det være et essay? Det er i hvert fald også journalistik af allerhøjeste karat. Og nu skal jeg lige straks udløse spændingen. Jeg vil så starte med at sige, inden jeg siger, hvem det er, at vinderbogen i den grad har forstyrret min nattesøvn. Den var slet ikke til at slippe, og slet ikke til at slippe i mine tanker. Den var bisk og præcis i sin karakteristik af menneskelig adfærd, faktisk når den er aller værst, og meget beregnende og fuldstændig drevet af pengebegær. Jeg blev ganske enkelt oprørt. Jeg blev vred, og jeg blev også helt fortvivlet. Hvad er det der for noget? En avis har faktisk kaldt bogen en af årets vigtigste bøger. Jeg vil altså ikke tøve med at sige, det er den vigtigste bog. Bogen, det er Det blinde øje af Mathilde Walter Clark. Det er efter min bedste overbevisning en bog, som er ganske suveræn og ganske værdifuld på en helt særlig og sin særlige måde. Mathilde Walter Clark, du har faktisk skrevet i mange år, og du bevægede dig inden for mange genrer, både romaner, noveller, essays, drama og hybrider, faktisk mange forskellige slags. Og sidste år der udkom så Det blinde øje, bogen om mink og minksagen, og som du selv siger, minken forsvandt fuldstændig. I bogen afdækker du stille og roligt, hvordan det lykkedes landbrugslobbyen, minkavlernes forening og Copenhagen 40 at manipulere forskning og medier. Så pludselig så fremstod den danske minkproduktion til at være en dyrevelfærdsmæssig duks. Al kritik forstummet. Ingen kritik af de der dyr, der var i minimale bure. De var simpelthen så små, de bure, man kan faktisk ikke forstå det.
Og der havde jo tidligere været kritik, både fra medier og dyreværnsorganisationer, at de torturlignende forhold, minkene bliver produceret på. Men man måtte også nok sige, at pludselig så blev fokus flyttet fra minkene og til noget helt andet. Jeg ved også, har læst mig til, at du har fulgt Landbrugsavisen for at høre direkte fra Landbrug og Fødevare, hvordan de arbejder som lobbyorganisation, og hvordan deres syn på verden tager sig ud. Og det er faktisk her, det hele bliver helt vildt uhyggeligt. Vi ved jo godt, hvordan forholdene er. Vi kan se det, og vi kan tænke vores. Men det ændrer jo bare ingenting. Ikke ret meget. Det tror jeg, din bog gør. Du travler op, og du graver dig ned. Du kommer forbi rigtig mange grusomme handlinger, som vi mennesker begår, både over for hinanden, og ikke mindst også over for dyr. Der er en forfærdelig beskrivelse af, hvordan man bruger gas til at dræbe, og hvor lang tid det egentlig tager. Der er beskrivelse af, hvordan udhungring af mink sker fuldstændig som en helt naturlig ting, og det gør man, for at man på den måde får det resultat, at minkene får flere unger, altså mere profit. Og der er meget mere. Jeg vil ikke gå dybere ind i det. I kan læse den. Jeg synes virkelig, I skal læse den bog. Den er helt fantastisk. Og du bliver så meget klogere på, hvordan vi som mennesker ser os, hvordan vores adfærd er, hvordan politikere, lobbyorganisationer og meget mere, hvordan de faktisk ser sig. Det blinde øje er en genial bog. Du insisterer på at vise læserne virkeligheden. Ja, vis virkeligheden, som den er. Og du viser også, hvad det var, vi ikke fik at se der under minkkrisen, eller måske, hvad vi ikke fik lov til at se midt under det hele. Og jeg kan faktisk ikke lade være med at sige, at den der minksag, den ruller, og den bliver bare mere og mere grotesk. Det er fuldstændig vildt, det vi hører i de her dage. Det er sindssygt. Nå. Ja. Din bog viser også, hvad sproget kan bruges til. Du trækker rigtig mange eksempler frem, hvor læseren kan se, ja, de kan se, ord er magt. Og ord er i stand til at skabe en distance til det, der i virkeligheden sker i minkproduktionen, ja, og faktisk også i landbruget, sådan helt generelt. Du har selv ordene i din magt og bruger dem til at demonstrere, hvordan de både kan tilsække og afsløre, og på den måde ændre tingens faktiske forhold. Din bog viser også, hvad litteratur kan. Måske i modsætning til det, man kan se og høre i den offentlige debat. Din bog er ikke en del af en flygtig debat i medierne. Det er et manifest, der står lysende klart, og som vi til enhver tid kan tage frem og tale med hinanden om. Ja, lang tid fremover. Litteratur kan, som Jes Stein Petersen siger, få os til at se verden med nye øjne, gøre os klogere, fortrylle os, få os op i det røde felt, for ikke at sige, at få os til at le den der farlige latter, som magten ikke kan lide, eller som magten hader, skriver han faktisk. Din bog, Mathilde, har skabt røre i landet, og tusind tak for det. Du har deltaget i samtaler på TV, du har skrevet i aviserne, og du har faktisk også talt med rigtig mange mennesker rundt om i hele landet. Senest på Urkraft i Aalborg. Og jeg kan da godt sige dig, at der var fuldstændig run på dine stationer. Du har også skrevet bøger i mange forskellige genrer, som jeg snakkede om før, og det har du gjort siden 2004. Din stemme er blevet hørt. Dine ord har haft betydning. Du har jo også fået flere priser. Og du fik for eksempel Politikens litteraturpris her i efteråret 23, og du har været nomineret til endnu flere priser. Du er oversat til mange sprog. Mathilde, i aften skal du have læserens bogpris. Vil du komme herop?
Værsgo. Her er der en, en pris, den giver Kirsten Bolter, og jeg giver dig en buket, for det har du fortjent. Tak. Det er jo svært med priser. Vi hørte tidligere i dag om autoriteter, at vi ikke skulle være generte over for at påtage os autoritet. Og hvis man kan snakke om autoritet i forhold til læsning, og vælge hvilken bog, der er værd at læse, så må det være læserne. Og det her er, i min optik, en af de allerfornemmeste priser, man som forfatter kan få overhovedet. Og det er sagt med den ydmyghed, som man som københavner og håndværker skal have, når man behandler et emne, hvor det er så nemt at blive københavner-arrogant. Fordi det er så nemt i København at pege fingre af mennesker, der lever af noget, som er så fjernt fra stenbroen, hvor jeg voksede op. Det er nemt at pege fingre af folks aversioner mod ulvehold i Vestjylland, eller minkdrift, eller alle mulige andre ting, som påvirker en virkelighed, man ikke kender, når man bor på stenbroen. Og derfor så er det med ydmyghed, men det er jo læserne, der har valgt. Fuld respekt. Det er et formidabelt værk, du har lavet. Tusind tak. Værsgo. Jeg ved ikke, om jeg kan få den her lidt ned. Jeg er ikke helt høj nok til at modtage den her pris. Nå, jeg vender den ned her. Kan I høre mig nu? Det er en meget vild oplevelse at være her, og en meget vild oplevelse at modtage den her pris, og at sidde her med højt til loftet på alle tænkelige måder. Og den her helt mageløse tale, som to taler, jeg lige har fået her. Jeg kan roligt sige, at jeg ville ønske, at det ikke havde været nødvendigt at skrive den bog, der nu vinder læsernes bogpris i dag. Folk spørger mig, hvordan fik du ideen til at skrive den bog? Eller de siger, sikke en god idé. Men det var aldrig en idé. Hvis det havde været en idé, havde jeg øjeblikkeligt lagt den væk. Jeg bakkede aldeles modvilligt ind i projektet, der altså ikke var et projekt. Jeg anede ikke, at jeg var i gang med at skrive en bog, i hvert fald i lang tid. Sådan et lille år vidste jeg ikke, at jeg var ved at skrive en bog. Jeg prøvede at lade være med at erkende det. Modvilligheden kom så af, at jeg overhovedet ikke interesserede mig for mink. Og det var der helt tydeligt heller ingen andre, der gjorde. Og det var det, der var en del af trækket. Spørgsmålet om, hvorfor det var så vanskeligt at interessere sig for dyrene som dyr. At se og opfatte og respektere dyrene som dyr. På den måde var minkene tilfældige. Scenetæppet, som vi så falde ned på vores tv-skærme i 2020, kunne lige så godt være faldet ned et andet sted. Jeg havde en fornemmelse af, at det vi så på tv-skærmene ikke bare var noget, der angik 700 mennesker, der var ramt, som det hed, selvom historien blev fortalt sådan, men at jeg også var en del af den historie, og at I også var en del af historien, hvis jeg altså havde kendt jer dengang, og alle andre. Jeg fik en fornemmelse af, at minkhistorien ikke var spor særlig, men et eksempel, en modelhistorie, som et lille stykke kaffegrums, der, hvis man kigger meget grundigt på det, fortæller historien om det hele. Det er en historie, der måske er blevet fortalt siden lejerbålenes tid, og i hvert fald i den industrielle tidsalder. Og hvis man giver sig til at pille den fra hinanden og ser, hvad den er lavet af, så får man øje på noget inde bagved. Et væv af omstændigheder, som vi alle sammen indgår i på liv og død, og hvor der ikke er nogen hovedpersoner, ingen helte og heller ingen vindere. Det er en underdrivelse at sige, at mine forventninger var lave, da Det Blinde Øje udkom. Jeg har lige siddet og sagt til Michelle, at jeg regnede med, at den havde 10 læsere, og at jeg kender navne og adresser på dem alle. Der er en af dem, der bor her i Sønderjylland, hun hedder Jette. I nogle hundrede år har det ikke været betragtet som god stil at tale om dyrene. En hver antydning af, at vi skylder dem en anden form for opmærksomhed end sten og plastik, er rutinemæssigt blevet mødt med hån og latterliggørelse. At tale højt om dyrene er lidt som at sige, at man kan se spøgelser, og den slags er det bedst at tie stille med. Jeg tænkte, nu ødelægger jeg mit forfatterskab.
Men det var jeg nødt til, for i en verden, hvor dyrene bliver gjort uvirkelige, føler jeg mig ærligt talt selv uvirkelig. Ingen af delene skete, tværtimod. Når en bog er færdig, er den sin egen, noget der har løsrevet sig og lever videre, uafhængigt af forfatteren, og det mærker jeg mere med denne bog, end med nogen anden bog, jeg har skrevet. Jeg hænger bare fast i halen af fru Mink, så godt jeg kan. Hun er ude og stå på egne fire ben. Det er som om læserne selv skriver videre på bogen. Det har i overvældende grad vist sig, at jeg ikke var alene om at føle mig uvirkelig. Der er en sult efter at tage sproget tilbage, at tale om realiteterne i et almindeligt dagligdags sprog, hvor dyr først og fremmest er dyr, konkrete og individuelle, virkelige, og ikke først og fremmest produktionsenheder eller processer eller fødevarer eller affald. Hvem ved, måske kan denne stilfærdige konstatering så småt føre til en samtale om, hvad det egentlig betyder og hvad det kræver af os. Jeg tager tildelingen af læsernes bogpris som et levende udtryk for, at en sådan samtale er begyndt. Af hjertet tak til bibliotekerne og til læserne for prisen. Thank you.